Rødbeder er en af vores rigtig gode gamle grøntsager, som er super sund og smager helt fantastisk. Men det kan godt være lidt af en udfordring at få skrællen af, i hvert fald når man gerne vil undgå at få røde fingre. En nem måde at undgå det på er faktisk at skrælle rødbederne under den rindende vandhane, så den røde saft hurtigt bliver skyllet væk, inden den når at sætte sig på fingrene. Man kan selvfølgelig også tage et par plastikhandsker på, eller alternativt stikke dem i en plastikpose. Men her er skrællene i hvert fald af, og jeg fik ikke noget på fingrene.